Du søger måske et sted, hvor du kan mærke overgangen til det nye år. Ikke bare med hovedet, men med hjertet. Et sted, hvor du kan give slip på det, der tilhører året, der gik, og lade nye intentioner tage form i et trygt og nært fællesskab. Du længes måske efter noget, der taler til kroppen, sjælen og naturen i dig. At træde ind i mørket og opdage, at det rummer en dyb ro. At mærke forbindelsen til naturens rytme. Her kan du lade guidede ceremonier, bevægelse og stilhed åbne nye lag af klarhed. Her bliver nytåret ikke fejret med fyrværkeri og kulørte lys, men med nærvær, samvær og det lys, vi selv skaber. Du inviteres til en levende overgangsceremoni, hvor mørke og lys, stilhed og sang, liv og død flettes sammen. Du inviteres til at dele måltider, samtaler ved bålet, ydre og indre bevægelse med andre, der ligesom dig søger et meningsfuldt, jordnært og sjæleligt afsæt for året, der kommer. Et retreat, hvor du får tid, rum og støtte til at finde din egen rytme, og til at træde ind i det nye år med klarhed, lethed og forankret intention. Jeg håber, vi ses.